Velkommen til gudstjeneste i Viborg Domkirke. Denne søndag er Maria bebudelse. Det er den søndag, hvor vi fejrer, at englen Gabriel kommer til Maria, en ung pige oppe i Nazaret, og fortæller hende, at hun skal være mor til Guds søn. Det er det mægtige budskab på denne strålende forårsdag, hvor vi igen fejrer, at livet og kærligheden kommer ind i verden. Vi er her i Viborg Domkirke, organist Jette Haslund Birk, sanger Gitte Byskov Andersen og kirketjener Teresa Christensen. Mit navn er Marianne Kok. Jeg er sognepræst ved Viborg Domkirke. Lad os bede sammen. Vor Gud og Far, vi takker dig for de mægtige ting, du gjorde mod os, da du lod din søn blive menneske i en verden, hvor alle strides om magten. Midt inde i denne verden, hvor også sygdom og død hersker. Du gjorde dig sårbar og svag. Og først sent forstod vi, at da du var svag, var du stærkere end menneskers styrke. Send os din Helligånd. Lad din kraft overskygge os, så vi får styrke til at være svage og kærlighed til at være sårbare. Og giv os den indre styrke, at vi lader kærligheden flyde mellem os, også selvom vi ikke kan gøre det sammen. Der skal også vort liv kaldes helligt. Gud, vi priser dig for din barmhjertighed og kærlighed, som omslutter os fra evighed til evighed. Amen. Jeg vil læse fra Lukas evangeliet, kapitel 1, vers 26-38. Da Elisabeth var i det 6. måned, blev englen Gabriel sendt fra Gud til en by i Nazaret, til en jomfru, der var forlovet med en mand, som hed Josef og var af Davids hus. Jomfruens navn var Maria. Og englen kom ind til hende og hilste hende med ordene: Herren er med dig, du benådet. Hun blev forfærdet over de ord og spurgte sig selv, hvad denne hilsen skulle betyde. Da sagde englen til hende: Frygt ikke, Maria, for du har fundet noget for Gud. Se, du skal blive med barn og føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Han skal blive stor og kaldes den højeste søn, og Gud Herren skal give ham hans fader Davids trone, og han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og der skal ikke være ende på hans rige. Maria sagde til englen: Hvordan skal det gå til? Jeg har jo aldrig været sammen med en mand. Englen svarede hende: Helligånden skal komme over dig. Derfor skal det barn, der bliver født, også kaldes helligt, Guds søn. Intet er umuligt for Gud. Da sagde Maria: Se, jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske mig efter dit ord. Så forlod englen hende. Amen. Lad os sammen højt bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, Guds enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, en hellig almindelig kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Nu har du måske fundet salmebogen,
Så skal du slå op på nummer 71. Nu kom der bud fra englekor. Nummer 71. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Der sagde Maria: Min sjæl ophøjer Herren, og min ånd fryder sig over Gud, min frelser. Han har set til sin ringe tjenerinde. For herefter skal alle slægter prise mig salig, for den mægtige har gjort store ting mod mig. Helliget er hans navn, og hans barmhjertighed mod dem, der frygter ham, varer i slægt efter slægt.
Han har øvet vældige gerninger med sin arm, splittet dem, der er hårdmodige i deres hjerters tanker. Han har styrtet de mægtige fra tronen, og han har ophøjet de ringe. Sultne har han mættet med gode gaver, og rige har han sendt tomhændet bort. Han har taget sig af sin tjener Israel og husker på sin barmhjertighed, som han tilsagde vore fædre mod Abraham og hans slægt til evig tid. Amen. Ja, Maria er blevet med barn. Hun fik bud om, at hun skulle bære Guds dreng. Vores verden skulle ikke være perfekt, for at Jesus ville komme. Og de mennesker, han mødte, skulle ikke være perfekte, for at han ville have med dem at gøre. Han var der i verden, sådan som verden nu var. Han blev faktisk sendt ind i et land midt i en krig, midt i en besættelse. Maria mødte det guddommelige. Hun tøvede. Hun var uforstående. Hvordan kunne det ske, at hun kunne blive med barn? Hun vidste jo allerbedst, at hun ikke havde været sammen med en mand. Men da hun forstod, at Gud ville overstråle hende med sin kraft, så modtog hun udvælgelsen, så modtog hun kaldet. Se, jeg er Herrens tjenerinde. Min sjæl ophøjer Herren, og min ånd fryder sig over Gud, min frelser. Han har set til sin ringe tjenerinde. Maria ophøjer Gud, ikke sig selv. Maria er udvalgt, ikke for noget, hun kan eller er, men fordi Gud har set i noget til hende. Der er altså ikke noget i Maria i hende selv, der gør hende udvalgt. Hun er den, hun er. En ganske almindelig lille pige, som nu skal gøre noget højst ualmindeligt. Hun skal bære det hellige. Derfor kan vi se hen til Maria. Netop fordi hun ikke er noget særligt. Hun er et menneske, der påtager sig et kald fra Gud. Gud kan bruge Maria til at bære sig selv inden i hende. Så kan Gud også bruge mig og dig. Vi kan alle blive Maria, der bærer Gud i vort indre. Den mægtige har gjort store ting imod mig. Prøv selv at tænke på de store ting og de små ting, som Gud har ladet ske for dig. At være kristen i denne verden betyder ikke, at der så ikke er noget ondt, der kan ske. Det betyder ikke, at vi er uden for sygdom og sorg og død. Det er at være i denne verden. Ikke som en straf, men som en bevægelig verden, en levende verden, der stadig sætter nye skud, både godt og ondt. Livet udvikler sig hele tiden. Så vi bliver altså ikke lovet et liv uden sorg. Men det vi bliver lovet, det er, at hvad der end sker i vor verden, så er Gud i denne verden, ligesom den er. Der er ikke noget, der skræmmer Gud væk. Del alt med Gud. Alt det, der bekymrer dig. Og vid, at Gud ved, hvordan det er at være menneske. Der er ikke noget, der er Gud fremmed. Amen. På næste søndag er det palmesøndag, og der vil der blive holdt gudstjeneste her i Viborg Domkirke på samme måde som i dag. Domprovst Thomas Frank vil have tjenesten. Men hver dag klokken 10 præcis, så vil der være en hilsen fra Viborg Domkirke.
Lad os bede sammen. Tak, Jesus Kristus, at du drager ind i vores verden og slår følge med os. Tak, Herre, at når vi synes, at livet er uden håb og uden lyspunkter, at du også kan magte at være der. Hjælp os til at holde ud til det lysner. Vi beder for alle syge, der lider på kroppen eller i sindet, at de må blive lindret og hjulpet for deres smerter. At de må fornemme din kærlighed og nærhed midt i deres lidelse. Vi beder for de personaler, der er i sundhedssektoren. Giv dem styrke og dygtighed, så de kan klare det, de skal gøre i denne slidsomme og svære tid for dem og for os. Vær særlig nær ved dem, der skal dø, for vis dem om, at de også i denne stund vil blive båret af dine stærke hænder. Og vær også særlig nær ved dem, der har mistet en af deres kæreste. Hjælp dem ud af meningsløsheden og giv dem mod til at leve livet videre. Gør os opfindsomme og fantasifulde, så vi kan give hinanden kærlighed og omsorg, selv når vi ikke kan være sammen. Vi beder for vores regering og vores myndigheder. Giv dem visdom og styrke til at tage de rigtige beslutninger for vort land og vort samfund. At de tager beslutninger til gavn for fællesskabet, men særligt til gavn for de svageste iblandt os. Og bevare vores dronning Margrethe og hele det kongelige hus, og giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse. Og lad os sammen højt bede Fader vor. Vor far, du som er i himlen, hellige blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og nu skal vi synge igen. Vi skal synge nummer 52, du Herre Krist, nummer 52. Miskundelig, al
velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.